Yes. Dagens nål, mine damer og herrer, går i dag til en amerikansk rapper, der hedder Gucci Mane. I kan se ham her. Jeg har ikke tænkt mig at sige flot fyr. Grunden til, at Gucci Mane han får dagens nål, det er simpelthen fordi, at han har jogget i spinaten for fulde gardiner. Han er blevet taget med det, der hedder ulovlig våbenbesiddelse. Allerede der, den er jo ikke helt god. Men overvej det her. Sidste år, den 12. september, der fanger politiet Gucci Mane i at have en ulovlig pistol på sig. Den får han selvfølgelig taget fra sig for at vide, at han skal i retten, og han skal måske i fængsel og dyk. Fint nok. Så tænker man, det må han have lært af. Men næh, 2 dage efter, der bliver han taget af politiet igen med en ny ulovlig pistol på sig. Så det vil sige, at han har ikke lært en skid af, hvad der skete 2 dage før. Så han står faktisk nu til, at han måske skal være i fængsel i små 20 år. Og det er jo rimelig nederen. Men igen, man skal lære sine fejl, og det har du tydeligvis ikke gjort, herr Gucci Mane. Så det er meget vigtigt for mig at give dig dagens nål.